Det er topheldigt. Jeg var med til missionen. Den overskrift, min mission er udblæst. handler om det. Den her handler om, der er en dør af. Men det er ligesom for dig, så siger jeg, hun dør også. Men den handler jo også om folk og opdrag og leve i forskellige kulturer. Den her, den handler om svigt og lov. Dapat nagsabi ka, nagdala ako ng placement na. Lima. Kamu. Tanya, vil du gerne se noget? Det er video. Vi har det samme kul. Ja. Di alay ko yun. Det kan vi gøre. Jeg har også nogle citron. Citron, hvis vil du have citron. Okay. Forskel på væsken.